Yes, mit navn er Anders Kolberg Jensen, og det her det er min Screencast-O-Matic, lavet om oxidationen af alkoholer. Så vi bevæger os videre. Først har vi alkoholers oxidation. Før vi begynder at tale om oxidation, er det nok godt, at man lige ved, hvad primære, sekundære og tertiære alkoholer er, så det forklarer jeg lige hurtigt. Så de primære alkoholer er H-gruppen, som altid er i alkoholer, bundet til et C-atom, og dette C-atom er så højst bundet til et andet C-atom. Men siger højst, fordi den behøver ikke nødvendigvis at være bundet til et andet C-atom. Den kan også stå som det eneste C-atom, og så kun have hydrogener omkring sig. De sekundære alkoholer i deres OH-gruppe sidder bundet til et C-atom, som er bundet til præcis, og her kan den ikke variere, ligesom den kunne med den primære. Her sidder den til præcis to andre carbonatomer. Og så til sidst har vi den tertiære. Den tertiære alkohol OH-gruppe er bundet til et C-atom, og dette C-atom er så bundet til tre andre C-atomer. Og det kommer til at og antallet af C-atomer, der er bundet til hinanden, kommer så til at afhænge af, hvordan de forskellige alkoholtyper oxideres. Og det kigger vi så på nu. Så hvis vi kigger her, det her det er så en generel skrivemåde for de primære alkoholer. Som man kan se, så det der sker er, at vi mister to H-atomer, og så får vi en dobbeltbinding til oxygenatomet. Oxygenatomet har et H på sig, som den smider væk, og C-atomet har så også har to hydrogener, hvor den så smider den ene væk, til fordel for den her dobbeltbinding. Primære alkoholer, på grund af de højst kan være bundet til et andet carbonatom, kan så oxidere sig videre, hvilket betyder, at aldehyden bliver til en carboxylsyre ved hjælp af en redoxreaktion, men det kan vi også ind på senere. Så det der sker er, at her mister vi reelt ikke noget H. H'et flytter sig bare. I stedet for at sidde på carbonatomet, kommer der et nyt oxygenatom ind og binder sig til carbonatomet, og på dette oxygen kommer der så til at sidde et hydrogen, fordi der ikke er plads til endnu en dobbeltbinding. Og så går vi videre til de sekundære alkoholer. Med de sekundære alkoholer sker der stort set det samme. Dog er der lige en ting, som er vigtig, som jeg lige skal forklare. De er, som man ser ved de primære og de sekundære, har en vis betydning, men de betyder ikke helt det samme. For det er, der står ved de primære alkoholer, betyder, at det kan enten kan kæden forudsætte ved, at der er flere carbon på, men det kan også betyde, at der sidder et hydrogen på. Det kan R1 og R2 dog ikke. I VR1 og R2 skal det, der sidder på, være carbonatomer, og det kan ikke være hydrogener. Fordi at for at være en sekundær kræver det, at der er mindst to ekstra carboner på. Så meget det samme som det, der sker i det primære, er, at vi mister de to H'er, det der sidder på carbon og det der sidder på hydrogen, til fordel for at lave en dobbeltbinding imellem carbonet og oxygenen. Så har jeg nogle eksempler på primær og sekundær. Men først skal jeg lige huske at forklare, at
der er ikke nogen oxidation til de tertiære. Det er det, der sker ved fordi selvfølgelig kan en tertiær alkohol godt oxidere, fordi oxidation af alkohol kan ske ved forbrænding, og selvfølgelig kan alle alkoholer forbrænde. Dog kan man oxidere primær og sekundær på en måde, som er forsigtig, hvor carbonkæden ikke sprænges. Dog er det umuligt for de tertiære alkoholer, da den ikke indeholder nogen, eller det C, som ordet binder sig til, har ikke nogen H'er, men kun andre C'er, andre carbon. Ja, så nu har jeg lige nogle eksempler. Her har vi et eksempel på en primær. Eksemplet er for etanol, og vi kan se, at den passer fint med det, vi gennemgik tidligere, at der forsvinder to hydrogen til fordel for en dobbeltbinding imellem oxygen og carbon. Og så på grund af det er den bliver så til en aldehyd her, og så på grund af det er en primær, kan den fortsætte til at blive en etansyre, hvilket er en carboxylsyre, og det der sker fra den er en aldehyd til en carboxylsyre er en redox, og det forklarer jeg også senere. Så her mister carbonatomet et H, som får til gengæld endnu en enkeltbundet oxygen, hvor der så er bundet et hydrogen på. Så har vi et sekundær alkohol, som kun kan oxideres en gang. I modsætning til den primære, som blev til en aldehyd, så blev den her til en keton. Det taler vi også om i den næste del. Så ja, endnu en gang det samme. Vi mister 2 H'er til fordel for en dobbeltbinding. Der er ikke store at fortælle der. Okay, videre til det næste. Oxoforbindelser, aldehyder og ketoner. Så, hvad er aldehyder og ketoner? Aldehyder og ketoner er forskellige, men de har noget til fælles. Det er netop, at de har det her dobbeltbundede oxygen, som karakteriserer dem. Det dobbeltbundede oxygen kaldes så oxogruppen. Ja, og hvis vi taler om en aldehyd, så får stoffet en endelsen Al, hvor hvis det er en keton, får den endelsen ON. Det kunne man også se på de tidligere figurer med propanal og propanon. Så nej, den har vi ikke gennemgået nu, men den tager vi lige om lidt, og så kan I se det. Så, som vi kan se her, ser de lidt forskellige ud, det forklarer jeg lige. Så endnu en gang har vi de her R'er, som vi har forklaret. Men det der er specielt ved aldehyd er, at den sidder enten i starten eller i slutningen af en kæde. Som vi kan se her, at det er et H, hvilket betyder, at kæden fortsætter ikke her. Den er slut her. Så kan den fortsætte, at der kan være et H, hvilket vil sige, at det er det eneste carbon, og så er kæden kun der. Dog en keton befinder sig ikke i starten eller i slutningen af en kæde, men befinder sig midt i en kæde, for som vi har forklaret, så er 1 og 2 betyder, at kæden fortsætter, at det er C-atomer, carbonatomer, og at så den fortsætter det ud af, og her har vi så det dobbeltbundede oxygen. Der er også noget, der kaldes en aldehydgruppe. Aldehydgruppen er det her O, er det her oxygen, carbonet og hydrogenet. Og hvis man kan så se, at hvis den her gruppe er her, er det så en aldehyd. Dog hvis den ikke er der, så er det en keton. Ja, så går vi videre til, hvad en oxoforbindelse rent faktisk er. Så
Ja, det var så det, jeg fortalte før, at når den er en aldehyd, har den endelsen Al, og når det er en keton, får den endelsen ON. Så hvad er en oxoforbindelse? En oxoforbindelse er, når et carbonhydrid erstatter 2 af sine hydrogenatomer på et carbonatom, og så får et dobbeltbundet oxygenatom, som vi ser her. Generelt vil det sige, at ofte vil det sige, at det bliver til en aldehyd. Det kan også blive til en keton. Aldehyden er dog mere almindelig. I det her tilfælde kan den godt blive til en keton, fordi at vi har det her CH2, og det kan så rykke sig over på den anden side af oxogruppen, hvilket vil sige, at nu sidder oxogruppen ikke længere i en af enderne, hvilket betyder, at det ikke længere kan være en aldehyd, og på grund af, at vi ikke længere har noget hydrogen forbundet til oxogruppen, er der heller ikke nogen aldehydgruppe længere, hvilket så betyder, at det bliver en keton. Yes. Videre. Toningsreagens og fælingsreagens. Hvad består de forskellige af? Yes, men fælingsreagens vil jeg faktisk tage først. Er en kobbersaltopløsning, som består af kalium, natrium, tartat, som er opløst i natriumhydroxid. Det bruges til at differentiere imellem aldehyder og ketoner. Det man gør med det er, at hvis man har et stof, som man vil undersøge ved at bruge fælingsreagens, så kommer man noget af det her reagens i, og så opvarmer man stoffet. Og så hvis det er en keton, så sker der ikke noget, fordi at reagensen ikke reagerer med ketoner. Men hvis det er en aldehyd, bliver der dannet det her røde bundfald, som man så kan se. Det der sker er, at aldehyd oxideres videre til en carboxylsyre, som er en redox, som vi talte om før. Og det her stof blev så fundet og opkaldt efter en Hermann von Hefling. Og så har vi toningsreagens bagefter. Toningsreagens er faktisk meget det samme. Det virker også på aldehyder, og det er også en blanding af nogle stoffer, man må for at lave den her reagens. Dog er den lavet af sølvnitrat og natriumhydroxid i vand, hvor der så er tilsat ammoniakvand. Den virker også ved at lave en carboxylsyre, men det der sker her er, at sølvet danner et bundfald, og det her bundfald kan enten være sort, eller det kan være sådan, det kan danne sig sådan en sølvspejl, som ligger på underfladen.